lang kan jeg tror du? Bare så du hele med dig og også. Men jeg kan ikke se, hvordan hele dig er med. Okay. Sådan. Du er et lidt langt fra, men nu må du godt begynde. Get that? Oh my. You ain't getting any more. Piss off. This spook is mine.